Hej, jeg hedder Victoria, og velkommen til min kanal. Så i dag så har jeg min veninde Isabella med. Og vi skal lave en 200 sub special dag, fordi at jeg har rundet 200 abonnenter. Yeah! Jeg er mega glad. Vi har tænkt os at lave en chili challenge. Og det ved godt, at den er sådan lidt gammeldags, hvis man kan sige det nu. Men vi har spiced den lidt op. Fordi det er stærkt. Vi har spiced den op. Så vi har købt, eller jeg har købt sådan nogle chili bingummier, som skulle være mega stærke også. Så det bliver lidt anderledes end en rigtig chili, men nu håber jeg bare på, at de er virkelig stærke, fordi ellers er det ikke særlig sjovt. Ja. Og så vil jeg bare sige igen tusind tak for 200 abonnenter, og for alle dem, som har abonneret på min kanal, og også bare alle dem, som skriver alle de søde kommentarer til mig på mine videoer. De gør mig virkelig, virkelig glad. Godt, så mit spørgsmål i den her video, det er, om I kan lide chili. Og så glem ikke at følge mig på Insta og Snapchat, og glem heller ikke at følge Isabella på hendes Instagram. Den hedder isabella.gymnastik. Yes, der er et link ned i beskrivelsesboksen. Og så håber jeg ellers bare, at I vil vide den her video, og lad os komme i gang. Godt, så vi har slet ikke nogen idé om, hvor stærke de her chilis er, men vi har stadig taget mælk, og vi har også taget vand, fordi at hun er så mærkelig, hun ikke kan lide mælk. Okay. Skal vi starte med at spise det grønne eller det røde? Sådan en hvid! Okay. Jeg laver mærke. Så vi starter med at tage sådan en her bid, og vi ved ikke om sådan det røde er stærkere end det grønne, men vi kan bare smage på det grønne bagefter, okay? Ja. Ej, jeg er faktisk rigtig nervøs. Den hele, kan vi bare starte med en lille bid? Jeg tager den. Okay, 3, 2, 1. Den er faktisk stærk! Ja. Er det jo ikke sådan helt vildt stærk? Nej, den er sådan lidt. Okay, det er den. Smagen, selve smagen, den er ikke stærk, den smager sådan af jordbær. Men det brænder på tungen. Ja. Og i halsen. Det er ikke så sjovt, det her faktisk. Det brænder lidt. Åh, jeg får det helt varmt. Okay, det er faktisk ikke så slemt. Det smager ikke noget andet, hvad det smager. Det smager af de der jordbærsnører, synes jeg. Ja, det er nok det. Kan vi smage det grønne nu? Ja. Jeg havde troet, de var stærkere, men vent lige her. Skal vi smage det grønne, eller? Okay. Vi tager den hele grønne. Ja. Okay, 3, 2, 1. Det synes jeg ikke er stærkt indtil videre. Hvad smager det af? Min er lidt stærk der, som jeg. Jeg kommer til at synes, det er stærkere end Europa. Og den er stærk. Nu brænder den her, altså! Ja. Det er stærkere end Europa. Jeg synes seriøst overhovedet ikke, den var stærk på tung, og nu brænder det i min hals. Altså, jeg synes, den er stærkere end Europa. Altså, bortset fra den er stærk, så synes jeg, den smager mega godt. Mm-hmm. På en måde har jeg lyst til at tage noget at drikke, men jeg vil også bare se, sådan, hvor stærk det er. Så det, nu tog du ikke den helt i? Ja, fordi der mangler lige hjørne. Ja. Smager fint, at brænder den smager. Ja. Så jeg synes ikke, det brænder sådan, hvis man presser tungen og ganen sammen. Du prøvede lige, ikke? Jo. Det smager godt. Ja, det smager mega godt, faktisk. Mm-hmm. Så jeg havde købt en ekstra, fordi at det kunne være, der var en til, der gerne ville være med i videoen. Så nu prøver jeg lige at spise det grønne igen og se, om det var stærkere, og så prøver jeg at være med at sluge det. Så tager jeg bare lidt mere derude. Ja, kom ud nu. Kunne jeg måske... Au. Oj, og undskyld, hvis vi kommer til at smaske. Ja. Det brænder lidt nu, faktisk. Oj. Okay, nu brænder det. Det står også, det går en lille stærkere. Vent. Jeg tror, jeg tager... Åh, nu kommer det, nu kommer det! Har du kun tømme noget med? Vi kan godt spise den hele, ikke? Oh, jo, tak. Det ser jeg godt. Den smager så virkelig godt, bortset fra det stærke. Mm. Jeg kommer hele tiden til at synge det. Oh, God. Bagsiden af mine tænder brænder. Hvordan kan det lade sig gøre? Det er sådan min tunge, og det er sgu min lever, det brænder. Hvor stærk for en skala fra 1 til 10, vil du sige, at den her var? Altså, hvor 10, det er forfærdeligt. Ja, så det er ikke fordi, den sådan smager stærkt, det bare sådan brænder på ens tunge. Jeg tror, jeg vil give den sådan en 6. Så for en skala fra 1 til 10, så vil vi sige, at den her ligger på en
en 6, hvor at den er lidt stærk. Ja, jeg men ikke sådan helt vildt. Nej, det er den ikke. Ja. Kan du please sige, hvad du gør, at det bliver stærkere? Okay. Det gør det ikke, det hjælper faktisk bare. Gør det? Mm. Man plejer det ikke at hjælpe. Mm. Det er jo ikke stærkere. Seriøst, den smager mega meget af jordbærslik. Det gør den også. Det gør den virkelig meget, og det grønne, det ved jeg ikke, hvad smager det af. Synes det, det smager ikke rigtig andet. Det er kun smagt stærke. Jeg synes, mine tænder begynder at brænde. Har du følt til tænderne? Mm-hmm. Så du kan mærke det herpå. Det har du sgu da også. Men har du ikke prøvet at spise noget rigtig, rigtig koldt, og så isner det ens tænder? Jo, tandkødet. Ikke tænderne? Nå, det er det, jeg har prøvet. Kun sådan her og sådan en tandkød. Ja. Mm-hmm. Jeg har så også prøvet tænderne, det tror jeg, de fleste har. Det får man da også her, så. Så det var alt for den her video. Jeg håber rigtig, rigtig meget, at I har nydt den, og at I synes, det var sjovt at se på, at vi sad og spiste en chili-vingummi, selvom den desværre ikke var lige så stærk, som vi havde håbet på. Yeah. Det var lidt øv. Men jeg håber stadig, at I har nydt videoen. Og så en sidste gang, så vil jeg gerne sige tusind tak for 200 abonnenter. Nu har jeg så kun sagt det sådan 3 gange eller et eller andet. Men jeg er bare så glad. Glem ikke at følge mig på Insta og Snapchat, og glem heller ikke at følge Isabella. Den hedder isabella.gymnastik. Så glem ikke at abonnere på min kanal. Det vil bare gøre mig utrolig glad. Og så glem heller ikke at give den her video et like, hvis I godt kunne lide den. Og hvis I synes, at jeg skal have Isabella eller nogle af mine andre veninder med i fremtidige videoer. Fordi at det er bare mega hyggeligt. Og så håber jeg bare, at vi ses i alle mine fremtidige videoer. Hej!